Så det næste, der er programmet, det er Keplers love, og der tror jeg, forstår mig, så vil jeg lige bare hurtigt sætte det i historisk kontekst, ikke? Så bare sige, at jamen, altså, Keplers love, det var baseret på nogle observationer, som Tycho Brahe havde gjort, og det var faktisk Keplers love, der førte Newton, eller der gav Newton mulighed for at opstille hans gravitationslov. Så det er ligesom den historiske rækkefølge af de her ting. Og Kepler havde tre love, vil jeg så sige, tror jeg. Og så, hvad siger den første lov? Jamen, den siger, at planeterne kredser om solen i ellipseformede baner med solen i det ene brandpunkt. Det er det, jeg prøvede at tegne her, ikke? Så man har sådan en planet, der kredser rundt i en ellipseformet bane, og solen er så i det ene brandpunkt. Keplers anden lov, den tegner vi os også frem til. Og I behøver selvfølgelig ikke at skrive tingene op på tavlen, I kan bare nøjes med at sige det, men tegningerne er jo gode at skrive op. Så Keplers anden lov siger, at forbindelseslinjen mellem solen og planeten overstryger lige store arealer i lige store tidsrum. Hvad betyder det? Jo, det betyder, at hvis nu for eksempel planeten på et eller andet tidspunkt er her, og vi så trækker forbindelseslinjen, og vi så venter, en måned, eller en uge, eller det er sådan set ligegyldigt, men 20 dage, hvad det nu er, så kan det være, at planeten er her. Men så har den der forbindelseslinje overstrøget det her areal her. Det var så på 20 dage, på en eller anden tid, delta t. Hvis man så gør det på et andet tidspunkt, altså laver det samme forsøg, hvor man ligesom tracer, her er planeten, nu er der jo gået noget tid, og så venter man samme tidsrum og ser, hvor den er henne nu. Så er den her. Det kan sgu godt være, at den skal være. Det kan sgu godt være, at den skal være her. Ja, hvis der er gået samme tid, så vil det her areal her være lige så stort som det andet. Det er det, Keplers anden lov siger. Og Keplers tredje lov siger, at for alle planeterne, der gælder der, at omløbstiden i anden divideret med den halve store akse i tredje, det er det samme tal, simpelthen, for alle planeterne. Så for alle planeterne i solsystemet, hvis vi regner, det kan være, at de skal skrive det op. Nu har de bare lige skrevet, at store t det er omløbstiden, og a det er den halve store akse. Og store aksen i sådan en ellipse, det er ligesom det bredeste sted, ikke? Åh, det er jo så ikke her. Det er jo, store aksen, det vil jo så være det stykke her, ikke? Så det er 2 gange a, så det er den halve a er lige med den halve store akse. Men vi kan bare tænke på det som det middelafstanden ind til solen. Og der kan man jo lige, bogen har en opgave, som vi også havde over i timen derover, hvor vi regnede det ud. Så det havde den på side 93, så der kan man jo lige tage et eksempel på Keplers tredje lov, bare sådan, hvad det betyder. Så hvis vi nu kigger på jorden, ja, hvad er omløbstiden? Hvor lang tid tager det jorden at løbe en gang rundt om solen? Det tager et år. Og hvad er middelafstanden ind til mellem jorden og solen? Ja, det er 150 millioner år, men det kalder man for en astronomisk enhed. Så det er meget rart at regne i astronomiske enheder her. Så det er en astronomisk enhed. Så det er sådan cirka 150 millioner kilometer, sagde jeg år. Nå, lige meget. Og så er det klart, hvis vi så tager t i anden og dividerer med a i tredje, ja, så får vi jo 1 i anden og dividerer med 1 i tredje. Det er lige med 1. Hvad hvis vi nu i stedet for kigger for eksempel på Saturn? Ja, for Saturn, der er den halve store akse, eller middelafstanden ind til solen, den er 9,539 astronomiske enheder. Så den ligger næsten 10 gange så langt væk som solen, som jorden. Og omløbstiden for Saturn, den er 29,46 år.
Jamen, hvis vi så tager t i anden og dividerer med a i tredje, det er jo så 29,46 i anden divideret med 9,539 i tredje, så får jeg 0,99990. Og det er altså meget, meget, meget tæt på 1, ikke? Så I kan se, at Keplers tredje lov, den passer altså med rigtig stor nøjagtighed. Okay, så tror jeg ikke, jeg vil sige mere om de ting lige nu.